oprettet. Jeg synes, det er irriterende. Der er fandme mange valgfag, jeg godt ville have haft. Det er ikke så meget at sige. MC har aldrig været et valgfag. Det var forkert, at det stod på vores liste. Det var... Fordi at Jan han har for mange undervisning, han har for mange fag og kurser, han skal undervise i, så det er ikke oprettet. Undskyld. Det er bare ikke det sjoveste i verden. Så det er ikke det der video der på en halv time om det samme. Det er det mest irriterende i verden. Det er det skyld af YouTube-slags. Ja. Hvis det er støjsinger. Ikke det, som var sådan små singer. Jeg tænker på, at det er bare over ham der, og det er ham, der er det ikke ret meget. Jeg ved ikke, vi hører bare pisse sur. Nej. Jeg skal med til at tjekke med, og fuldstændig ligegyldigt. Det er typisk.